det, at jeg bor her, har gjort mig mere bevidst om mit forbrug på el og på vand. En af de vigtigste udfordringer, når man skal spare på energien, er at ændre på den måde, vi bruger energi på i vores hverdag. I Sæby har et nyt forsøg vist sig at give gode resultater. I et nybyggeri har Frederikshavn Boligforening installeret paneler med en særlig energismiley. Her kan beboerne hele tiden se, hvor meget energi de bruger, hvornår det er tid til at lufte ud, og hvor meget varmt vand, der løber gennem hanerne. Vi er nødt til at synliggøre det, for at det bliver spændende for lejerne at arbejde med. Det skal være nemt at aflæse, det skal være nemt at gå til, og det skal være noget, man kan se en udvikling fra dag til dag. Og det har haft en effekt, at beboerne hele tiden har kunnet følge med på panelerne. Rikke Andersen har allerede vendet sig til at være opmærksom på sit energiforbrug. Jeg kigger på smiley-panelet i hvert fald en gang om ugen, og lige ser, hvordan det ser ud. Nogle gange oftere. Men nu har jeg vendet mig til den, så jeg er ikke så bekymret mere, som jeg var i starten. I starten var det meget spændende at følge med hver dag, hvad man brugte herude. Men når jeg får gæster herude, så er de altid meget nysgerrige, og skal hen og stå og trykke på knapperne derude og se, hvad det er, og hvad har man brugt, og hvor meget kan man følge med i det. Der kan gå lidt sport i det. Smiley-panelerne er med til at skabe en grøn bevidsthed, der ændrer den måde, vi bruger energi på i dagligdagen. Og den øgede opmærksomhed kommer i sidste ende miljøet til gode. Jeg tror, det er meget sundt, uden at der skal være alt for meget pegefinger over det, at man ligesom får noget respons, ikke? Og på den måde, det er udformet her, så, jamen, så får du også på en måde, sådan, at man bliver motiveret til at ændre både holdninger og adfærd. Ikke? Vi har brug for de der små signaler og være opmærksom på betydningen af det. Ikke? Og så bliver det jo de mange begge små, hvis vi også ændrer adfærd, og ikke kun de ting, vi kan klare ved at have en tykkere isolering. Jeg tænker meget på det grønne også med min bil og hvad den forurener. Jeg tænker på det med sortering af affald. At det er også vigtigt at passe på miljøet der. Og spare på vandet. Men den er jo også med på Smiley'en, så den kan man også følge med i, om man gør en indsats der.